Prøv, vi har masser af penge til at hyre Scarlett. Skat, brug de penge på hende. Bagmandspolitiet har været en tur i England. Eller det vil sige, at de har bedt englænderne om lige at beslaglægge 1,7 milliarder kroner, som skat havde smidt ud af vinduet. Det var jo ikke det hele beløb. Nej, vi får nemlig overhovedet ikke det hele beløb tilbage. Så vi ryger ned på 831.999.560 kroner. Og hvad svarer de penge så til? Det er 150 kroner per dansker, ikke? Yes. Så det kunne vi få lige i hånden. Jeg prøver at kigge lidt på bibler. Altså, hvor mange bibler man simpelthen kunne få og læse frækt op af. Og der kan vi faktisk få knap 3 millioner bibler. Men endnu mere vigtigt. Så jeg regner ud, hvad vi kan hyre Scarlett Johansson for det beløb. I hvor lang tid er ikke billig? Så skal vi bruge 1 eller 2 bibler. Scarlett er ikke billig. Det kan vi ikke. Jeg tror ikke engang, vi kan få en hel Scarlett. Prøv at høre, vi kan få Scarlett i 5,5 år. Hvad? Hvor Bach sidder og læser fræk ting op. Yes, hun fik 20 millioner dollars for Avengers. Så kan vi sagtens hyre hende i. Altså, det er ingenting. Prøv, vi har masser af penge til at hyre Scarlett. Skat, brug de penge på hende. If a man has a stubborn and rebellious son, his father and mother shall bring him to the elders at the gate of his town. They shall say to the elders, this son of ours is stubborn and rebellious. Then all the men of this town shall stone him to death.